Hej og velkommen til. Den her lille røde prik, det er et såkaldt ledelys. Det er så man kan finde afbryderen i mørket. Ja, I gætter rigtigt. Den her video kommer faktisk til at handle om ledelys. Ja, hej igen. Nu kan I se mig den her gang. Den her video, som sagt, skal den handle en lille smule om ledelys. Faktisk så er det noget ekstra materiale til den video, jeg allerede har lavet omkring ledlys og kontrollys. Jeg lægger lige et link i beskrivelsen til den her video til den video, for hvis du ikke lige har set den, så synes jeg, at du skal se den, før du ser den her. Men sagen er den, at der i kommentarsporet til førnævnte video, var nogen, der skrev at jamen før i tiden, der satte man bare ledelyset parallelt over kontakten, og således at ledelyset gik ud, når man tændte for, for lyset. Og det er også fuldstændig rigtigt. Det gjorde man før i tiden. Og øh, så bliver der forespurgt på, i kommentarsporet til den anden video, om det også fungerer i dag, hvis lyskilden er en uh, LED. Og øh, det har der været nogle kommentarer til, og... Det lader det ikke til at være, så jeg besluttede mig for at lave et lille forsøg, og derfor den her video. Så jeg har lavet den her forsøgsopstilling med en enpolet afbryder med, ja, med ledelys, og så en fatning med en pære i, og så noget strøm til. Og øh, jeg har så monteret, øh, hvad hedder det, ledelyset parallelt over afbryderen. Prøv lige at se det her billede. Ja, der kan I se, hvordan jeg har monteret det så kontrolllys eller ledlys undskyld sidder bare parallelt over afbryderen og det fungerer særdeles udmærket når lyskilden er en glødepære for så trækker øh, hvad hedder det, ledelyset sin nul ind igennem pæren og spørgsmålet det er så vil det også fungere hvis det er en LED Jeg skylder lige at sige at i starten af den her video der startede i mørke der var lyskilden i fatningen en glødepære og der kunne I jo se, der var jo ikke noget som helst lys ud over ledelyset, før der blev trykket på knappen. Så når det er en glødpære, der sidder i lyskilden, jamen så fungerer det der med at sætte ledelyset parallelt over afbryderen. Det fungerer så altså udmærket. Men jeg skulle også lige vise jer forbindelsesdiagrammet. Det kommer her. I kan eventuelt bare pause videoen, hvis I gerne vil studere det lidt nærmere. Hvis vi så i stedet for erstatter glødepæren i øh, fatning med en LED, jamen hvad kommer der så til at ske? Det har jeg lavet en lille stum video om, det kommer her. Som I kan se, så er der ikke nogen problemer i at have en LED-lyskilde i forbindelse med en enpol afbryder med lys. I hvert fald ikke så længe, at lyset er tændt. Lad os lige prøve at slukke for afbryderen, og så se hvad der sker. Vi kan da i hvert fald konstatere, at ledelyset det tænder, ligesom vi havde forventet. Men der er altså stadigvæk noget restlys tilbage i LED-lyskilden, og øh, det synes jeg helt ærligt ikke, der er særlig hensigtsmæssigt. Ja, det var det lille eksperiment, jeg havde valgt at lave for at undersøge, om ledelys, monteret parallelt over afbryderen, fungerer i forbindelse med LED-pærer. Vi kunne jo tydeligt se, at i forbindelse med en glødepære, der fungerer det ganske fint, som gjorde man før i tiden. Men i forbindelse med en LED, der får vi en eller anden form for fejl. Der er i kommentarsporet til min video omkring kontrol og ledelys nævnt nogle, nogle andre fejltyper, men nu lige præcis den LED, jeg valgte at bruge her, det var så den, der gjorde, at den store glødede lidt. Der var beskrevet andre fejl med, at det stod og flimrede og ting og sager. Men faktum, det må jo så være, at hvor smart det end kan være, det der med at have ledelyset monteret parallelt over afbryderen, så det går ud, når man tænder lyset, som også fri for og at have en nul ned til afbryderen. Jamen, det er rigtig, rigtig smart. Til glødepære. Ikke til LED. Jeg håber, det her er noget, I kunne bruge til noget. Kan I have det godt derude. Hej hej.